Så hvad skal der egentlig til af ressourcer og tid og kræfter i parterapien for at få det parforhold, man gerne vil have? Jo, for at man kan ændre noget til det bedre, bliver man nok nødt til at gøre noget andet end det, man har gjort hidtil. Og på grundlag af min mangeårige erfaring som parterapeut, har jeg fundet ud af at skrue en pakke sammen, der i løbet af 3 måneder har man 9 parsessioner og 2 individuelle sessioner. Og det har jeg fundet ud af, at det, der skal til for at skabe den varige blivende forandring. Det viser sig, at for at ændre en dårlig vane til en god, det tager typisk 90 dage. Den gode nyhed er, at man kan ændre flere vaner sideløbende, men det tager 90 dage. Ligesom det tager at lære et nyt sprog. Hvis man vil lære russisk eller spansk, det tog mig 3 måneder at lære spansk. Jeg tog til Spanien, og efter 3 måneder, der kunne tale flydende. Og nøjagtigt det samme gør sig gældende med det nye sprog parforhold. Der er nogle vaner og rutiner, der skal læres. Der er nogle færdigheder, der skal læres. Der er nogle holdninger, der skal ses efter og justeres måske. Og det, jeg har fundet ud af, er, at det vigtigste af den her pakke her, det er jeres commitment til at ville det her, ville ændringerne. Fordi ligesom når man skal lære et nyt sprog, så er det en god idé at binde sig til en hel sæson på aftenskolen for eksempel. Fordi med usvigelig sikkerhed, så kommer der et tidspunkt, hvor du tænker, øj, hvor er det hårdt, og puh, det er ikke spor sjovt at komme ind til Michael Hoffmann. Men hvis du ligesom har inde i dig selv har forpligtet dig til denne her pakke på 3 måneder, så er det betydeligt lettere at trække sig op ved håret og komme igennem det, og på den måde komme over på den anden side og høste frugterne af den indsats, man har gjort. At få fordelen af de ressourcer i form af tid og penge og så videre, man har puttet i det her, for at få det parforhold, man gerne vil have. Fordi hvis man bare sådan tager det fra gang til gang, så kan man godt risikere, hvis det pludselig går ondt, at så får man ikke lige bestilt, og ja, det gør jeg næste uge, og så får man det gjort. Så det, der sker, det er typisk, at vi starter med en afklarende, gratis, indledende coaching-samtale, hvor vi finder ud af lige om I finder ud af, om jeg er noget, om jeg er ham, der skal hjælpe jer, og jeg finder ud af, om I er i stand til at hjælpe jer. Så kommer I til den første parsession, og der vurderer vi, om vi skal fortsætte samarbejdet. Så kan I vælge at tage hele pakken. Og typisk anbefaler jeg, at man kommer anden gang cirka en uge efter første session. Og det er fordi, jeg har opdaget efter, det er for mange år siden, jeg opdagede, at hvis folk de kom til mig 14 dage efter deres første session, så fortæller de, at den første uge, den var helt vidunderlig, og de følte sig hørt og set og forstået, og de kunne mærke, at det var meget, meget bedre deres parforhold efter en uge. Men så lige pludselig kom de gamle vaner og bankede på, og så røg de ned i et hul, som var betydeligt værre, end det de kom fra. Så derfor så plejer jeg at anbefale, at en uge efter, man har været første gang, der kommer man anden gang, sådan man ikke ryger helt ned. Og så tynder den efterhånden ud. De 2 individuelle sessioner, det er ikke konventionel psykoterapi, men derimod nogle sessioner, der er designet til at understøtte og forstærke parterapien, hvor I får lejlighed til at se jer selv udefra. Der sker nogle helt bestemte ting. Det er bestemt heller ikke tilfældigt, hvad der foregår på parsessionerne. Selvom jeg har lavet pakken her, og vi går frem efter en plan, så kan jeg ændre strategi på 1 sekund, hvis det er nødvendigt. Jeg tager meget udgangspunkt i jeres behov her og nu, uanset hvad de måtte være. Men selvfølgelig har jeg en plan med ting, og jeg har en kæmpe værktøjskasse med alle mulige forskellige ting, jeg kan kaste ind. Og jeg har skrevet en bog om det, som indeholder langt de fleste af værktøjerne, som I også med fordel kan læse. Så efter de her 90 dage, efter de her 3 måneder her, så er min erfaring, at langt de fleste er kommet ud på den anden side, at de har fået det parforhold, de gerne vil have. Jeg kan se, når jeg kigger tilbage i mine arkiver, at 3/4, altså 75-80% af de klienter, jeg har haft, der er det lykkedes for dem at få det parforhold, de gerne vil have. Og de sidste 20%, der er det fundet ud af, at de skulle fra hinanden, og det er så kommet på en ordentlig måde, fordi de har lært at kommunikere og tale sammen. Men det, jeg kan tilbyde med pakken, helt konkrete ting,
der er gennemtestet, gennemprøvet kvæg min baggrund og min mangeårige erfaring. Og det er det, jeg kan tilbyde jer, hvis I vælger at arbejde sammen med mig. Men ring til mig, og lad os få en snak, om I vil have en gratis afklarende coaching-samtale. Og så kan vi finde ud af, hvad der så skal ske derfra.